Jo. Vi skal ud og køre. Mig, Mads Bo, Martin og opkommer senere. Og Sepp, tror jeg. Ude i Nordskoven i træningsområdet. Og chiller. Jeg skal lige have fikset et par ting på min nye cykel her. Mads Bo, han glemte at bestille en fjeder til mig. Så jeg smider lige sådan en luft ind på. Og så har jeg fået nogle nye Death Grips. Ude for 2-2. For DMR, som jeg skal på her i stedet for de her Santa Cruz grips. Ja. Jo, og så videre. Fuck, mand. Oh. Det var mere zoom ud. Sådan der. Vi er her i Nordskoven, og vi kører lige nu det der træningsområde der, som er ret sjovt faktisk. Og så skal vi op, eller ikke træningsområdet, men ja, de der hop. Igennem, nede ved skydebanen. Puzzling. Oh, okay. Go, Johnny, go. Oh. Jo. Oh. Okay, Stis. Åh, fandme Stis det der. Det var Stis nok, det der. Kan vi have dropper challenge? Der er en drop op ned der. What the fuck? Boys, de kører lige en first try Friday. Det er altså, hvor man prøver noget for første gang på en fredag. Det er godt nok lørdag. Men der er sådan en ret sketchy hook deroppefra. Og så lander man der, og så lige ned i sving. Der er ikke særlig meget hold i. Hiu! Og så er der lige kryds ind over der. Holy fuck. Okay, den ligger i. Og her kommer den her. Frede, du må altså lige love mig, at du får et maskepil for mig til den her. Og jeg havde fået mere ud i det der, end jeg ville indrømme. Hvem er volunteering til at køre først? Okay. Okay, hvad er det der? Hvad er fuck? Okay. Det var funky. Ah!
Det er vildt, man skal bare komme ind, altså. Ja! Yes! Made it across! Oh. Det var den første gang, jeg kom igennem, uden at få den ud. Ja. Oh. Jo! Og så deroppe. Fuck, det var jeg ramte vi alle sammen en anden. Oh my god. Han er altså bare Mr. Trail Cop, han er. Okay, okay. Ja.